Nå, vi skal lave en bold, en maskinbold, og starter med at trykke File, New Part. Det er meget vigtigt at få klikket den af og trykke over på. Så skal vi have fat i den her fane heroppe, der hedder Sketch. Klik på Sketch for at starte en ny, og vi vælger bare den, der hedder Topplan. En bold er ligesom sekskantet, så derfor tager vi den her sekskant, der er her. Vælger vores centrum som midte og bare tegner det ud af. Trykker på Escape, så kommer man ud af den, så tager vi Smart Dimension og sætter Dimension på 10 mm. Man kan bruge sin scroll her til at zoome ind. Trykker på Escape igen, så vi kommer ud af Smart Dimension. Trykker over på Features, Extrude. Jeg kan godt lide at køre den anden vej, så man ligesom ved, hvad plan man kører på. Vi vælger, at den skal være 5 mm. Så ja, tak. Nu har vi så toppen på den. Der lavet nogle pæne, flotte kanter heroppe. Det gør vi ved at sige Sketch, og klik på det her plan. Så tager vi en cirkel, vælger centrum derinde og lader den køre ud, så den rammer kanten herude. Trykker Escape, Features, Extrude Boss, så skal vi Extrude Cut, skal vi vælge Flip Side to Cut, så den cutter det udenom cirklen i stedet for indeni. Og så sætter vi den her nede til 60 grader. Så får vi sådan en flot kant her. I kan se, når jeg trykker Go. Sådan en flot en. Skal vi vælge den anden side, så skal vi have tegnet en sketch igen. Den der vælger undersiden af den her sekskant. Tager en cirkel, sætter den inde i sætter den inde i centrum, gå ud, Escape, Smart Dimension, den vælger vi til at være 9,2 mm, sådan der, ud af, trykker Escape igen, Features, Extrude Boss, ser lige den går den rigtige vej, den vælger vi så skal være 0,6 mm, og vælger Go. Har vi sådan en lille kant på det. De siger, alle de mål der er her, det er nogle man kan slå op, fordi jeg tager bare en tilfældig bold. Alle de her mål kan jo slås op i tabeller. Det hænger i hvert fald bold man gerne vil have. Så skal vi have lavet selve det sted, hvor gevindet er. Ind i Sketch igen, ny Sketch. Vælger det her plan her. Så vælger vi at tegne en cirkel igen. Trykker Escape. Tager Smart Dimension. Den skal i mit tilfælde være 6 mm. Og Features, Extrude Boss, og den vælger vi altså 20 mm lang. Sådan der. Nu har vi jo en flot bold her. Så runder vi lige kanten hernede i bunden også ved at trykke på. Her ved fillet, der er en pil med under, man trykker der, så man trykker på kamfer. Og vælge at den skal være 0,5 mm og 45 grader. Så skal vi have fat i den cirkel her. Så får vi sådan en rigtig flot afrunding på kanten hernede. Nu skal vi så tage at lave gevindet, og det er jo sådan set ikke den svære del. Den svære del, det er jo gevindet. Den laver vi ved først at lave en ny sketch, som vi ikke gør så meget med. Man går lige ind og ser her plan. Det skal være et plan, så man kan se den oprejst, for eksempel frontplan i vores tilfælde. Så vælger man frontplan her, højreklikker og vælger sketch. Hvis man så trykker på space, får man et nyt vindue om. Dobbeltklikker på frontplanen, så kan man se den her. Så er man i det plan. Så zoomer man ind på kanten. Vælger stregen herom. Skal den ramme kanten herude et eller andet sted. Sætter en prik herinde og en prik her. Pas på med at det må helst ikke være for vinkelret. Så
lidt noget mærkeligt. Og den her ude, den skal bare sættes et tilfældigt sted. Så jeg skal Smart Dimension, zoomer lidt mere ind. Det er vigtigt, at de 2 punkter er fat i kanten. Så vælger jeg, at den her, den skal være 0,4 mm, så jeg enter. Den skal så også gå 0,4 mm ind. Og for at få den der ude på midten, så vælger vi at sige, at der herfra og dertil skal være 0,2 mm. Det stykke herude er fuldstændig ligegyldigt. Det skal bare være der. Escape. Og exit sketch. Så lader vi den sketch være en gang. Så drejer man den lidt. Vi kan se bunden hernede. Så vælger vi pilen under kurven, helix spiralen, og så vælger vi det plan hernede. Så er en cirkel. Nu skal vi op, så man nemmere kan se det her. Fixerer den inde i centrum derinde, kører den ud et eller andet sted, trykker escape, Smart Dimension, sætter Smart Dimension på til 6 mm, så den bliver samme størrelse som selve den længde, hvor gevinden skal på, trykker escape igen. Så vælger vi exit sketch, så kommer der sådan en flere op herude. Og den er jo meget voldsomt lang, den her. Nogle gange kommer den op, så den går den modsatte vej, så trykker man bare reserve direction. Ja, men i det her tilfælde passer den fint. Højden, da den er 20 mm lang, så vælger jeg at sige, at højden skal være 19. Det er noget, man ikke kan prøve sig frem, eller afhængig af, hvordan man synes, at gevinden skal se ud. Om der skal være gevind helt op til toppen, eller om der bare skal være noget af vejen. Pitch, det er det, der skal være imellem de der streger der. Det vælger vi til 0,5. Så der lige er en lille smule slip mellem en trådside ind på gevinden. Og start angle, den skal stå til 0. Der er en masse gule streger hernede. Når man så trykker go der, så kan man se en blå streg. Så skal vi op og sige sweep cut. Den første her, den blå, skal være markeret. Så zoomer man ind og vælger en eller anden streg på sin sketch herinde. Så hopper den automatisk ned i den pink. Der vælger man så helix. Så bliver det hele markeret. Og man trykker på OK. Så har vi et flot gevind. Det gevind kan man selvfølgelig lave større og mindre ind i sin sketch, om man har lyst til. Ellers så er der her en bold. En ekstra ting til det her kan være over material. Herovre materiale. Man dobbelt. Hvis man højreklikker og trykker edit materiale, vælge et eller andet herinde. En almindelig rustflæk vil være i SI 304 for eksempel. Apply og close. Og så kan du gå op i evaluate, mass properties, se at den her bold den vejer 7,85 gram. Man kan også trykke på den her klode her, eller den her bold. Vælge herude. Nu har jeg så været inde i det før. Appearance color. Tryk på plusset. Sige metal. Stål. Sige den skal laves af mat stål her. Sådan der. Dobbeltklik på den. Og herover og trykke OK. Bare klik herude, så forsvinder det vindue der. Nu har den som mat stål. Så når du laver det, der hedder en render, altså tager et flot billede af den, så vil den få den her matte stål overflade. Det her er ikke et rigtigt billede, man kunne lave et rigtig flot billede med det rigtige color indstillinger. Og for at se det, søg efter min video omkring render tools, så viser jeg det der. Det var alt om bolden.